på det sidste filmklip, der stod jeg rodet med det der forlængere rør, og så styr, som jeg er ved, at lave hertil. Men jeg vil så vente med at sætte det på, fordi ellers så bliver det så uhåndterligt at stå med sådan et vælt rundt over det hele tiden. Og det er så også en ting, som jeg synes er et problem ved sådan nogle skide løbehjul, i hvert fald dem mine piger, de har. Så kommer de hen med dem i værkstedet, så stiller de dem op af et eller andet, men så ikke mere end bare lige sådan kigge på dem, så bang, så ligger de der. Så derfor, så vil jeg lave en støttefod på den her, og så vil jeg prøve at gøre sådan et forsøg på, at når den ellers bliver færdig, bliver justeret ind, det hele den sådan kommer til at stå og læne sig sådan lidt til den ene side, sådan at det kommer til at se lidt sjovt ud. Så det er det, der går ud på i dag.